Det er jo ikke så godt. Så du trækker bagenden løs. Du må også se, at du kan gå hernede. Ja. Okay. Bortset lige bagenden. Pas lidt på. Ja. Hvad er det? Ja, det kan jeg godt mærke. Den bliver fremad. Ja, det kan jeg godt mærke. Ja. Så er det 2500 andre, kan jeg mærke. Hvad siger du? Jo, så er det 2500. Det er da meget godt gået alligevel. Ja, det er rigtigt. Altså, vi kan... Ja. Der er et drejningsmoment helt på bunden med. Ja. Ja, det kan jeg godt mærke.